Det var så Mario, der stod for PewDiePie'erne. Så har vi også fanget borgmesteren, og han var også i hemmelighed. Hallo. Hej, Spider-Man her, og Green Goblin skal ikke sige en skid. Hvad laver du? Du skulle den der. Der. Hej, vi skal så interviewe. Hej, Cookie, Habashiba, Habluba, Habashiba, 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 motherfucker. Damn it! Habashiba, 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 Extra Strange, Habashiba, Habashiba. Lad os det hårdt, hej. Hej, filmjernedreng her, og spilhjernepigen. Eller nej. Vi er lige her. Hej, spilhjerneddrengen her, og filmhjernepigen. Ja, jeg vil nu gerne lige fortælle, jeg har fået en besøg her i dag, altså. Og han hedder Carnage, han kan fortælle lidt om Spider-Man Shattered Dimensions. Så hvad synes du egentlig det er om det, Carnage? Det var ikke på den måde. Fail!